skal finde løsningen af ligningen 2x plus 2 lig med x plus 4. Så det første vi gør er at trække 6 fra på begge sider. Så det bliver 2x minus 4 minus x minus 2. Og så næste vi gør, det er at dividere med x minus 2 på begge sider. Så det bliver 2x minus 4 divideret med 2. Nej, så det bliver det der divideret med x minus 2 lig med 1. Og så siger vi, at vi skal gange med x på begge sider. Så det bliver x gange med 2x minus 4 divideret med x minus 2 lig med x. Og så kan man så sige, går vi derned og siger x gange med 2 lig med x. Og så kommer vi frem til, at x er lig med 0. Men så er der blevet lavet en fejl et sted. Og det heroppe, fordi man kan ikke sige, det her det kommer til at blive 2 gange 2, 4 minus 4, så der bliver 0. Og her står der 2 minus 2, så der bliver 0. Og så 0 divideret med 0, kan man ikke sige, så det bliver heller ikke en af regnereglerne. Og det kan man ikke sige, så det var der fejlen skete, fordi x kunne rigtig blive